Velkommen til. Mit navn er Jesper, og jeg sidder og læser Dragemagi højt her. Vi er nået til kapitel 7, og jeg håber, jo mere du lytter til mig, jo mere har du lyst til at købe mine bøger. Og jeg har det her, det gamle cover. Jeg har ændret coveret med det, der hedder Mid Journey AI, for sjov skyld. Men lad os starte. Kapitel 7. Portvagten. Drengen havde fået et nyt job. Han var portåbner. Han stod ved den portal, som var ved markedet, og åbnede den for folk, som ville igennem portalen. Markedets portal var placeret i det ene hjørne af markedet. Der var en lille plads, hvor folk kunne stå og fremvise deres ting. Indimellem var der folk, som underholdte, jonglører, knivkaster eller sangere gav et lille nummer. Markedet var fire rækker med borde og to hovedgange imellem boderne. Der blev solgt alt fra fisk, kød, grøntsager og tøj. Drengen kendte de fleste sælgere, fordi han havde arbejdet med at bære affald væk. Hans mor havde gjort rent i et af de store, fine huse, men da huset blev solgt, mistede hun sit arbejde. Hans far havde aldrig været der, og hans mor ville aldrig tale om ham, men han havde vist været en soldat. Drengen begyndte at tjene lidt penge på at åbne portalen. Den første dag gjorde han det bare for sjov, fordi når portalen blev åbnet, følte han en sitring i hånden og indimellem inde i hans mave. Det var sidst på den første dag, og en rig kvinde kom hen til portalen. Hun var slank og havde en afslappet måde at gå på. Hendes tøj var af højkvalitetslæder, og en smuk dolk hang på hendes hofte. Hun spurgte ham, hvad koster det for at få dig til at åbne portalen? Han kiggede på hende og så på portalen. Intet, jeg gør det bare for sjov. Han havde hånden på portalen og sagde de magiske ord. Åben portal. Han prøvede at få det til at lyde som en magtfuld kommando, men hans stemme var ikke særlig stærk. Hun så på den åbne portal og lagde en hånd på hans skulder. Hånden følte som den følelse, han fik fra portalen, og hun spurgte, ved du, hvorfor jeg er rig? Han kiggede på hånden og så på damen. Du har mange penge. Hun grinte lidt, fordi jeg ved, hvordan man sælger. Hun tog en kobbermønt frem og lagde den i hans hånd. Sæt et skilt. En kobber for at åbne portalen. Han kiggede på mønten, og før han fik kigget efter damen, var hun gået igennem portalen og forsvundet. Næste dag havde han lavet et lille skilt med den besked. Dem, som ikke havde penge, ventede på dem, som havde. Men indimellem åbnede han portalen bare for at hjælpe. Hans mor havde lært ham, det er vigtigt at tjene penge, men også vigtigt at hjælpe dem i nød. Da solen gik ned, havde han tjent 22 kårstykker. To tynde mænd i sort læder kom hen til ham. Den høje af dem sagde, kan du åbne portalen for os? Han havde taget skiltet væk og gjorde det bare for at være venlig. De to mænd gik igennem den, og den lille af dem sagde, tak for det. Drengen gik hjem og viste hans mor alle de mange penge, som han havde tjent. De boede i en lille hytte med kun én seng. Væggene var tynde, og vinden kunne blæse igennem den. Sidste vinter havde de brugt mest tid i sengen, fordi det var det eneste varme sted i hytten.
Moren havde fortalt ham eventyr. De havde en lille brændeovn, men der var sjældent råd til brænde. Hans mor blev glad og gav ham et stort knus. Hun sagde, nu er du manden i huset. Du har tjent mere, end jeg gjorde den sidste måned. Så du kan vælge, hvad gør du med dine penge? Han kiggede på pengene i hans hænder. 22 kobberstykker var mange penge, og de vejede meget i hans spinkle hænder. Efter et langt øjeblik tog han den og lagde dem i hans mors hænder. Det er vores penge, og du er bedre til at holde styr på dem. De næste par dage tjente han flere penge, og næsten hver aften, lige som solen gik ned, kom de to mænd. Han lod dem bruge portalen, og så gik han hjem. Dette var femte dagen, og han havde tjent mere end 20 kobberstykker de fleste dage. De var begyndt at leve lidt bedre. Hans mor lavede kødgryde, så den var klar, når han kom hjem fra arbejdet. Han havde fået en fin blå vest, så folk kunne genkende ham, når han åbnede portalen for dem. Han havde også to gange talt med den gamle troldmand, og måske med hans kone. Han var ikke sikker, fordi troldmænd kunne ikke være gift. Det var aften, og han og hans mor sad og spiste aftensmad, da der blev banket på deres dør. Hytten var ikke særlig stor, så hans mor rejste sig og åbnede døren bag hendes stol. Det var bygvagten, som stod uden foran døren. Det var den byvagt, som havde fanget ham første gang, han brugte portalen. Denne gang bukkede vagten for moren og sagde, jeg bliver nødt til at anholde deres søn. Hans mor kiggede på vagten, fra vagten og til hans søn. Hvorfor? Hvad har han gjort? Vagten smilede. Hjulpet tyve med at stjæle. Og det var så kapitel 7. Jeg håber, du har lyst til at dele mine videoer, så andre kan også få hørt den. Men ellers så bare fortsat god dag.